Ifølge de gamle sagn findes der nisser i Thy. Nisser, som får energi til at trylle fra naturen omkring dem. Specielt vinden er særlig magisk for nisser. Og når julen nærmer sig, og efterårsvindene blæser over Thy, så kan man kalde en tryllenisse frem, hvis man ved hvordan. I år skal Gråskæg fejre jul med Mune. Men vinden har taget hans gamle opskrift på risengrød, og nu kan han ikke tænke på andet. Gav vide, om de overhovedet bliver klar til jul. Om alle de gode gamle dage. Dengang vi tryllede ned ad bakken ude i Søren Volde. Muni, er du kommet, fordi du har savnet mig? Nå, du vil gerne have risengrød. Og jeg fik vist lige risengrød i hovedet igen. Nissehugen er rød. Jeg elsker risengrød. Det er dejligt, Muni. Det er skønt at sidde herude i skoven i Nationalpark Thy med en af sine bedste venner, hva'? Hvad finder du? Det er jul med Gråskæg! Den har jeg ikke læst siden sidste jul! Den er bare så god! Se, det er mig! Og med nissehue på! Det har jeg ikke nu. Det finder jeg nok i en anden afsnit. Skal vi høre et kapitel? Ja, det var godt. Nu skal vi se her. Jeg finder lige herom. Jeg finder lige en tilfældig side her. Så, se her. Hvor sjov. Skøn Gråskæg blev så træt i går, så står han op, før Gråsbuen når at komme ud af fjeren. Ja, hurtigt op og godt i gang. Så bliver dagen god og lang. Det styrker karakteren. Ej, hvor lyder den sjov. Jeg prøver at se et flot billede der. Er det rigtig fint? Der blev du vist lige på skrækket, hva'? Muni, du er lidt skør. Nå, kom med den. Det kunne godt være, at vi skulle til at... Jeg ved ikke, om du er ved at være sulten. Risengrød! Risengrød. Jeg fik vist risengrød i hovedet igen. Muligt. Sikke dig. Der kommer sne og lidt sol. Og nu kommer årets julehits. Det er jul med Gråskæg. Rigtig god fornøjelse. Jeg skruer lige op på radioen. Det er vores gang. Det er julen med Gråskæg, og vi synger julen i gang. Gråskæg er julemandens ven, han kan slet ikke vente til det bliver jul igen. For julemanden har gav mig så på skræk, men også en til dig. Det var da godt en god sang. Jeg må hellere lige skrue lidt ned igen. Jeg har fundet Vestefars gamle opskrift på risengrød. Jeg laver den hver jul. Den smager bare så lækkert. Er ikke rigtig modig? Den smager godt? Ja, jeg skal lige have fundet. Hvor kan den være henne? Er den heroppe på et gamle ur? Nå, det var med det. Den klarer faktisk at lægge heroppe. Nå, ja, nu ved jeg det. Den ligger herovre under Gråsburgs kurv. Ja, det gør den heller ikke. Nej, ja, det var mærkeligt. Nå, hvor er den dog hen? Jeg går lige udenfor og leder, Muni. Leder du også? Jeg tror, den er blevet væk. Vi skal have fundet den. Hjælp mig med at lede. Muni, den
opskrift, det er da godt nok pist væk. Det er altså lidt ærgerligt. Jeg savner rigtig meget min bedstefar. Men jeg savner endnu mere risengrød. Nu fik jeg risengrød i hovedet igen. Jeg tror altså godt, I kan huske opskriften. Jeg kan huske den. Det er noget med havregryn. Er det havregryn? Tror du, det er havregryn? Det ved du ikke. Nej, det er det nok ikke. Det er majs, der skal i. Tror du, det er majs? Nej, det er det nok heller ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Jeg kan huske min bedstefar. Han har fået opskriften fra en nissepige ude på Nissernes Sø. Ja, det kan jeg huske. Nissernes Sø. Hvor er det, den længere hen? Prøv lige at se her. Nissernes Sø. Det er Bornholm, og der er Mors, og Nissernes Sø. Det er ude i Nationalpark Thy. Mulig, vi skal afsted. Vi skal have fundet nissepigen. Skal vi ikke det, så vi kan få lavet risengrød, og så det kan blive jul igen. Så det kan blive jul, Mulig. Ja, jul. Ja, vi skal have risengrød. Kom så. Prøv at se Nissernes Sø lige der. Mulig, du er skør. Kom, Mulig. Vi skal afsted. Kom, Mulig. Vi skal også finde opskriften. Vi skal ud af en stående tur. Hey, Mulig. Vi skal lige have stoppet bålet. Ellers så går det jo ildebrand i Nationalpark Thy. Og det må der ikke i hvert fald. Vel, Mulig. Hold lige. Ja. Hold lige den op. Så er vi klar. Vi sætter mig lige her. Hold op. Ja, vi skal afsted, Mulig. Kom. Mulig, det er en lang tur, hva'? Er du okay? Vi er godt nok kommet langt. Det er hårdt. Mulig! Hey. Jeg kan næsten ikke holde til mere. Nå, der er ikke langt endnu. Kom, Mulig, vi går. Kom, Mulig, vi er snart ved at være der. Vi skal den her vej. Jeg glæder mig til at komme op på Nissernes Sø. Kan du komme forbi? Se, den er jo lige inde bagved der, Mulig. Har du set det? Lige inde bag alle træerne. Det er Nissernes Sø. Det er der nissepigen er. Og hun har den gamle risengrød opskrift. Vi skal have risengrød. Det er godt. Ja, nissehuen er rød. Jeg elsker risengrød. Risengrød. Jeg fik risengrød i hovedet igen. Kom, den er vej. Hold op. Ej, her Mulig. Vi fandt det. Så kan det blive jul nu, og vi kan få risengrød. Ja, vi skal den her vej. Damerne først. Undskyld. Så. Jeg laver bare lidt fis, jo. Sådan der. Prøv at se en flot udsigt der her, Mulig. Se. Det er helt grønt vand. Det er dejligt, ja. Vi kan godt have en stor bjerg. Nissernes bjerg. Jeg kan godt se, du er vant til at gå på græs. Mulig, hjælp mig lige. Kom, Mulig. Det er godt. Kom, Mulig. Mulig, er du okay? Undskyld, Mulig. Kom så. Vi skal op nu. Det har været en hård tur. Nu er vi her. Nissernes Sø. Der er bare ikke særlig mange nisser. Nissepiger! Mulig. Det var godt svært at finde den nissepige. Nu har vi let og let og let. Kan vi vide, hvor hun er henne? Jeg er jo lige her. Hun er lige der, Mulig. Hej, nissepige. Jeg hedder Gråskæg. Ja. Og det er Mulig. Hvad hedder du? Nissepige. Hej, nissepige. Ej, hvor hyggeligt. Vi leder efter min bedstefars gamle opskrift. Min bedstefar hed Tviskæg. Ja, ham kender jeg. Han var min gamle ven. Kender du godt Tviskæg? Ja. Han sagde nemlig også til mig, at han har fået opskriften af en nissepige, der bor på Nissernes Sø. Ja. Og hun er født i 1829. Er det mig? Er det dig? Hey, Mulig, det er hende. Nu
risengrød. Ej, hvor lækkert. Hey, har du opskriften? Ja. Det var godt. Opskriften, sådan. Vi skal have risengrød. Risengrød. Undskyld. Jeg fik vist lige risengrød i hovedet. Undskyld. Åh, hele opskriften. Der står, at vi skal bruge vand. Ja. Det bor resten af opskriften hen. Der er 4 dele i hele ty. 4 dele? Nej. Og det er den ene. Jamen, hvordan finder vi så den næste? Vi finder den ude ved det flotteste og største fyr i ty. Den største og flotteste fyr i ty? Jamen, det er jo mig. Det er jo mig. Kig i mine lommer. Det må være et sted. Er det ikke mig? Nej. Og det skal vi jo finde ud af, hvad det er muligt. Kom, vi går ned og ser, hvad det er. Tak for hjælpen, nissepige. Vi ja. Ses. Ja, vi det ses dog. Hej, hej. Det var hyggeligt. Ha' det godt. Nissepigen sagde, at den næste del af opskriften er ved det flotteste og største fyr i Thy. Ja, det må være mig. Ved du, hvad siger du? Er det dig, der er med sten, hva'? Har du bygget et lille hus? Nå, prøv at høre her. Vi skal have kigget efter det flot. Hvad siger du? Det flotteste og største fyr i Thy. Hey, Lodne fyr! Det er Lodne, det er ikke mig. Det er Lodne fyr. Hold da fyr. Kom, vi skal afsted. Det er godt nok hårdt. Puh, jeg kan altså ikke holde til at gå helt derud. Tror du måske, nissepigen kan hjælpe os lidt? Nissepiger! Nissepiger! Hej, Lisa! Hej, nissepige! Hej! Jeg troede ikke, du var... Jeg troede måske, du var gået hjem og spist risengrød. Ved du hvad? Vi skal ud til Lodbæs fyr, men vi er så trætte. Vi kan næsten ikke holde til at gå med de her gamle ben. Ja. Kan du hjælpe os? Ja. Hvordan? Jeg kan trykke en cykel frem. Gør det. Okay. Hold da op! Nej, en julecykel! Har du tryllet den frem? Muligt, så kan vi køre på den ud til Lodbæs fyr. Ej, hvor fedt! Hold da op! Hvad med cykelhjelm? Det har vi jo ikke. Kan du hjælpe os med det? Ja. Okay. Hold op. Nej, nissehu. Hey, det er jo også jul. Er det nissehu, hu og cykelhjelm? Ja. Hvad sker der, hvis vi vælter på det med her? Så er det cykelhjelm. Er det indbygget cykelhjelm i det? Wow. Nå, jamen, så er vi jo klar til at komme til Lodbæs fyr. Kom, Moody, vi kører. Hør de det? Vi kører! Den forstår Moody ikke. Forstår du den, Nissepi? Ja. Godt, vi kører! Moo! Kom! Hej! Hey, stop! Hvis jeg bruger for min hjælp, så kan I slå de her sten sammen. Er det sådan en tryllesten? Ja. Nå, så kommer du, når man gør det? Ja. Nå, det var sjovt. Vi ses, Nissepi! Hej! Det var jo magiske sten. Så kom hun, når man slog den sammen. Det vil jeg lige prøve. Hold op, det virkede jo! Jeg skulle bare lige se, om det virkede. Det var ikke, fordi jeg skulle noget. Vi ses, søde nissepige. Tak, ha' det godt. Ja. Hej! Puha, jeg håber, det kommer til at gå godt. Pas på, Moni. Den bil er kofanger. Det er jul nu med påskæg. Kom og syng et sjovt juleslang. Det er jul nu med
påskekongen.